I de sidste 70 år har en and givet os flere grin end nogen anden. Vi fejrer Anders Ands 70 års jubilæum. Det er fantastisk. Helt rigtigt, Anders. Og hvem er du? Jeg er fortælleren. Du er det. Ja, og du er den, der skal fejres. Jeg vil tro. Vær med til at fejre Anders Ands 70 års jubilæum. Oplev alle de største øjeblikke med Anders And og hans familie. Kun på Disney DVD og VHS. Har jeg ret, Anders? Selvfølgelig.